Altså, hvad skal der ske? Hvad skal der ske, Oliver? Nu skal du høre. Jeg får lige fat en tandstik, ikke? Så når jeg har lavet en blodig tandrensning, så starter vi ind i soveværelset. Og vi er simpelthen gang i et rigtig godt og grundigt pornoshow. Så og jeg tror, det er vores første billede, bliver noget med en pause, og vi er meget, meget udkørt, fordi det er et rigtig hårdt job at være pornostjerne. Sådan. Og det er noget, jeg tøser måske sidder og får lagt lidt make op. Og jeg sidder bare færdig. Ja, jeg har også lagt lidt make op. Og måske lige sidder og ryger en smøg og sådan noget der. Og så går jeg ud, og så snærer jeg mig selv i spejlet. Så har jeg forestillet mig at hoppe på Mia-tøsen, og se om jeg kan få to brække tøser måske til at lave lidt med hinanden ude i badet. Og det er sådan, at vi løber. Det er der, Pia løber, jeg jagter på nøgnen ad gangen. Og så ringer vi til ekstra bad. Og når jeg så har siddet i en eller anden Istegade og rest inden for timer eller sådan noget der, så du kommer ind i billedet igen. Nå, men vi vender tilbage senere. Jump the fuck up, sir, drag, punk motherfucker, SP is here to rock ya, to be that conductor, so get the fuck up, punk the fuck up, sir. Jeg vil gerne sige tak for i dag. Vi har haft et meget livligt show. Det er jo bare en hverdag. Og tak til The Rock'n'Roll Magazine, og så lukker vi ned nu. Jump the